Hvis vi tager udgangspunkt i, at en vares stykpris afhænger af størrelsen på afsætningen. Altså, at vi har en vare, og jo flere der bliver solgt, jo billigere bliver produktet. Hvis vi prøver at stille det op som en linje, har vi valgt at tage udgangspunkt i y er lige med minus 1x plus 21. Det vil altså sige, at varens pris falder med 1 krone for hver gang der bliver købt et stykke. Vi har valgt at tage udgangspunkt i en taxatur. Først er der en startgebyr. Den er vi sat på 50 kroner. Derefter koster det 20 kroner per kørte kilometer. Vi har valgt y-aksen til at være pris i kroner, og x-aksen til at være antal kilometer. Vi har valgt at se på de helt små tal, så derfor så starter vi med at lave x-aksen zoome mere ind på de mindre tal. Vi ved så, at på grund af, at gebyret er på 50 kroner, at hvis man kører 0 km, så koster det 50 kroner. Derefter kan vi regne ud, at hvis man plusser de 50 kroner plus 20, så giver det 70, altså efter 1 km. Så har vi disse to punkter, og vi kan lave en ret linje igennem. Og dermed finde funktionen og ligningen for de to punkter. At vise den sproglige repræsentationsform, og til at vise, hvordan man ser den repræsentationsform, har vi valgt at tage et eksempel fra grundbogen, side 96. Mor, far og 3 børn kørte i bus og betalte sammen 133 kroner. En børnebillet koster halvdelen af en voksenbillet. Hvor meget koster en børnebillet? Til dette har vi valgt at opstille det som en ligning. Først har vi valgt at beskrive, hvordan børnebilletten bliver regnet ud, ved at man siger 133 divideret med 2 gange 2 plus 3 gange 1. Og det er også meget vigtigt at huske parenteserne udenom, for at beskytte om regnereglerne. Til dette fandt vi så ud af, at en børnebillet koster 19 kroner. Den næste repræsentationsform er sildebenet. Dette er en meget nem metode til at regne ligningen ud bag den grafiske repræsentationsform. Først tager vi en tilfældig ligning, som vi kalder 2 gange x plus 4, eller 2x. Først skriver vi x'erne op. Vi har valgt at tage nogle tilfældige tal, da alle koordinater vil give det samme. 2, 6 og 12. Nedenunder har vi skrevet y-koordinaterne, som er regnet ud efter x-koordinaterne. Vi har en repræsentationsform mere. I GeoGebra, hvor vi har valgt at vise den grafiske repræsentationsform, hvor vi har sat koordinaterne ind for det tidligere stykke. Til sidst kan vi se ligningen, som var den aller sidste repræsentationsform, som vi fandt ved at klikke på den og bede om ligningen. Og her fandt vi det samme resultat, som vi fik tidligere.